Inden jeg må slå, så skal jeg lige sige lyden af det her. E. Tre gange. Ge, ge, ge. Så må jeg slå. Jeg fik en femmer. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg tog det lige, så løs det. Ja, så inden du må slå, vente, så skal du lige sige lyden tre gange. Kan du huske, hvad det var? Det var ge. Ge. Der mangler to. Ge. Ge. Så må du slå. E. Det var ikke meget. E. Så er det min tur. Jeg tror, vi tager en ny lyd. Vi vender her. Jeg siger ga, ga, ga. Så må jeg slå. Nu kommer jeg helt ind til dig. Inden du må slå, så skal du lige sige lydene. Kan du huske, hvad det er for nogen? Ga. Ga. Tre gange. Ga, ga, ga. Du tog en ekstra, det gør du bare. Lad os prøve at slå. To. Så er det mig. Så kan det være, at jeg vender den her over på. Snød du eller hvad? Du så lusket ud. Inden jeg må slå, så skal jeg lige sige lyden. Nu er det. Prøv at se, hvad det er blevet nu. Ka. Ka her. Ja. Så siger jeg. Ka, ka, ka. Og jeg slår. Fem. Så er det din tur. Inden du må slå, skal du lige sige lyden. Kan du huske, hvad det er? Ka, ka. Ja, værsgo at slå.